ankom jo i lørdags, og mandag eftermiddag sejlede det igennem gabet og har nu lagt til kaj her på Lindø-terminalen. Og vi venter på at få brofagene kørt i land. Man har bygget en stor rampe, således at vi kan køre brofagene vandret ind fra skibet. Og det sker på fire store lastbiler, special lastbiler, hvor føreren sidder nede under et stort lad, så den er helt flad i oversiden. De fire lastbiler kører ind under brofagene, to i hver ende, løfter brofaget fri fra skibet og kører det så stille og roligt i land, sætter det af på de tårne, som står herovre bagved. Når begge brofag er kørt i land, det sker forhåbentlig her i dag, måske i morgen formiddag, men på det sidste brofag, så vil flydekranen Samson, som er ankommet, så vil den sejle til og begynde at tage vores ringbjælker og landfester og sejle ind til brostedet og montere dem. De bliver løftet på plads her torsdag, fredag og lørdag, sådan så når weekenden er omme, så er skibet tømt og er ved at være klar til at kan sejle herfra. Det der så efterfølgende skal ske, det er at vi får monteret de to brofag. De bliver sejlet ind et af gangen på en pram. Det forventes at blive påbegyndt her omkring den 22. og 23. september. Og så i løbet af en god uge til halvanden, så vil brofagene være sejlet ind på plads. Og når brofaget kommer derind, så monterer man to store bjælker, sådan lidt ala jernbaneskinner, mellem prammen og søjlerne, hvor de skal stå. Og så sætter man rulleskøjter under broen og ruller den så på de bjælker ind på plads på søjlen og sænker den ned. Det er som sagt noget, der skal foregå her sidst i september fra den 23. og så en uge til halvanden frem. Og når det er på plads her i starten af oktober, så begynder vi at montere el og hydraulik, sådan så vi får forbindelse ned til søjlerne, kan få teknikken til at virke, og det kommer til at ske hen over de næste par måneder. Og først derefter begynder vi stille og roligt at sikre os, at teknikken er i orden, og vi kan begynde